Selvom de er trukket i habit og laksko, så kan de stadig godt jonglere med en bold. Jeg er jo skadet, skal du tænke på. Vi bad dem fortælle om deres største oplevelse. Værsgo. Det må have været et taxispark, tror jeg, på et tidspunkt. Og den værste? Ja, men jeg tror, der er en lille sværskamp for et par år siden, der ligger og lurer. Og styrken. Jeg kunne masse, du ved ikke, men altså, det er mange år siden jo. Ja, men så det... Er der et eller andet spektakulært? Nej, egentlig ikke noget. Jeg gik bare forbi dem jo. Det var jo ret vigtigt, ikke i fodbold jo, men det var ikke noget sådan spektakulært. Bolden blev signeret af både Frank Arnesen, Christian Poulsen, Zuma, Peter Schmeichel, Sepp Piontek, Ricardo, Martin Laursen, Henrik Killentoft, Mikkel Thyssen, Andreas Laudrup, Flemming Poulsen, Stig Tøfting, Niklas Jensen og årets spiller Niklas Bentner. Du kan vinde bolden. Læs her på siden, hvordan du deltager i konkurrencen.